Peter er en ung mand på 17 år, der altid har haft meget energi. Planen er at uddanne sig som tømrer, og så bare arbejde igennem og tjene en masse penge. For 2 måneder siden begyndte Peter i praktik. Han er super glad for sit praktiksted. Samarbejde med kollegaerne kører rigtig godt, og han får ofte positive tilbagemeldinger fra kunder. I sommer var Peter på Roskilde Festival og røg hash for første gang. Efter oplevelsen er han begyndt at ryge hash et par gange om måneden med nogle nye venner, men han er stadig mest sammen med sine gamle venner, der ikke ryger hash. Peter kan godt mærke, at han ikke er helt frisk i hovedet efter en weekend med røg. Han laver flere dumme fejl. Nu er der gået et halvt år. Peter ryger hash hver weekend og lidt i hverdagene. Ham og Tobias glæder sig til påskeferien. Der er de aftalt, at der bare skal ryges igennem. Peter oplever, at han er begyndt at tænke anderledes om mange ting, specielt hash og stoffer. Han tænker, at det er helt okay at ryge hash, så længe det ikke bliver et misbrug. Hash er jo et naturprodukt og mindre skadeligt end alkohol. Det er ligesom et nyt fællesskab, Peter er blevet en del af, hvor folk ser anderledes på tingene og ikke bare følger flokken. Peter er mindre sammen med de gamle venner, der ikke ryger hash. Der er så meget, de ikke kan tale om længere. Tingene er begyndt at give mening på en ny måde. Men arbejde og skole giver ikke så meget mening længere. Peter er usikker på, om han stadig vil gå på tømmeruddannelsen. Der er så meget andet, han hellere vil. Og han får hele tiden nye idéer. Peter oplever, at det er svært at være sammen med mennesker, der ikke ryger hash. Der er så meget, de ikke forstår. De vigtige ting i livet. De ting, man ikke lærer i skolen. Nu er der gået 5 måneder mere. Peter slapper af og nyder livet på kontanthjælp. Ikke noget ansvar. Han kan sove længe uden dårlig samvittighed. Ingen forlanger noget, og han får fred. Peters sommerferie gik med at ryge hash næsten hver dag. Det var virkelig hårdt at begynde på uddannelsen igen. Det føles bare forkert på en eller anden måde. Så Peter valgte at stoppe efter cirka en måned med fravær og sure kollegaer. Peter ryger nu hash flere gange om ugen, også i hverdagene. Mest sammen med andre, men også alene. Det hele bliver lidt sjovere, når han er skæv. Faktisk er der ikke rigtig noget, der er sjovt, hvis han ikke er skæv. Det var en stor lettelse for Peter at stoppe på uddannelsen. Nu stresser han ikke længere så meget. Han kan slappe af sammen med de andre, der heller ikke har så travlt med at få sig en uddannelse. Nu er der gået et år, og det er ikke så sjovt at være på kontanthjælp længere. Peter har ingen penge, og de dage, hvor der ikke er råd til hash, kan Peter mærke, at han bliver irriteret og i dårlig humør. Det er også svært at falde i søvn uden hash. Peter ryger mest for at føle sig normal. Han bliver ikke rigtig skæv længere, men hvis han ikke ryger, virker alt så meningsløst, og han har ikke lyst til noget. Ingen energi. Peter ryger mest alene nu. Det er på en måde nemmere, så der ikke andre at forholde sig til, og han kan bare slappe af foran computeren, eller bare ligge i sengen og høre musik, eller se en film. Hvis han bare havde penge, så kunne han købe en ordentlig klump og bare skide på det hele. Peter er begyndt at overveje, om han kunne lave nogle nemme penge på en eller anden måde.